Og action. Nå, hvorfor lægger jeg min på her? Den skal ikke ligge der. Så kan jeg nok ikke finde den igen. Og velkommen. Ja, hvis jeg kommer til at lægge mit punkt eller en mærkelig sted, jeg glemmer, men så kan jeg altså ikke finde min punkt. Så velkommen. Det er så fredag nu, den 22. Den er 1:30. Og min YouTube-ting er ikke kommet. Jeg har tjekket går, de står stadig ikke på. Det kommer så nok først på mandag, så jeg har ingen penge. Det har jeg faktisk ikke. Jeg har vist 3-4 kroner min på, men det går jeg altså ikke ned. Det kunne jeg jo godt. I Lidl har jeg boller til 1,5 kroner styk, så. Men det gør jeg altså ikke. Min gamle mor var forbi går, så jeg har lidt sjat brød tilbage. Jeg har frugt, og jeg har en lille, som køb havde for 200 kroner mad med. Og har nogle kartofler fra i går, jeg vil lave. Og en stykke medisterpølse, der er sådan 40% tilbage af glasset, så det skal jeg have om et par timer, så det er fint nok. Og jeg tænkte mig lige smøre den der. Det kunne vi da også gøre, og lave noget ost. Men jeg har lige kørt 3,5 time, det der American Truck Simulator. Det gjorde jeg også i nat, der kørte jeg fra klokken 11 til 2 om natten. Det har jeg uploadet, det er derfor jeg har uploadet i nat. Men det er så uploadet, mens jeg ligger og sover. Jeg sov klokken 3 nat til klokken 9, så jeg så sov 6 timer. Og i forgår sov jeg ikke særlig meget, der sov jeg klokken 5 om morgenen og sådan noget helt godnat. Men jeg kommer altså stadig op klokken 9. Jeg sover mega mærkeligt om natten, fordi jeg kørte det her, skulle upload. Og men jeg kommer altså op klokken 9, det gør jeg heldigvis. Så det, jeg har jo bestemt mig for, at jeg bare sætter mit vækord til at ringe klokken 9. Det er så uanset, hvornår jeg sover, om det er så klokken 12, 1 om natten, eller klokken 6 om morgenen, eller 7 om morgenen, så står jeg stadig op klokken 9. Det kan jeg selvfølgelig kun gøre, fordi jeg ikke drikker alkohol og kaffe og sådan nogle ting. Og hvis jeg var rigtig voldsomt beruset og ikke havde det godt, så klart, så kan jeg jo ikke gå i seng klokken 5-6 om morgenen, og så stå op klokken 9, 3-4 timer efter. Det kan man ikke. Det kan man nok godt, men så har man det nok ikke særlig godt. Men man kan godt lige en enkelt gang imellem lige klare sig med 2-3-4 timer søvn. Det kan man altså ikke gøre hver anden nat. Men til gengæld, så får jeg så optaget mega mange videoer. Det gør jeg. Og jeg kan som sagt noget, som andre YouTubere ikke kan. Fordi jeg har ikke noget normalt liv. Jeg har ikke noget arbejde. Jeg har ikke nogen kone. Jeg har ikke nogen børn. Jeg har ikke noget, jeg skal. Bruge masse tid, så jeg kan godt sidde 500 timer og sidde og køre American Truck Simulator. Der er ikke nogen normale mennesker, som har tid til at sidde og bruge 1000 timer på at køre American Truck Simulator eller sådan noget helt godnat. Men fordi de har ikke noget et normalt liv, de skal passe et arbejde og en uddannelse, skole og have en kone. Og så har de en kone, der ikke bliver særlig glad for, at de sidder 1000 timer. Hvis man har børn og familie, så kan man jo ikke sidde og spille flere. Så har man også børn, man skal bruge tid på sine børn. Det kan man jo ikke, hvis man har små børn, så kan man jo ikke sidde og... Men det er der nogle mænd, der gør. De sidder så og spiller og bruger deres fritid. Det er så unge mænd, der gør det, men de bliver også til deres koner, går også fra dem. Unge mænd, der har børn, som bare sidder og spiller computer i deres fritid og tager sig deres børn. Det bliver deres kæreste kone altså rigtig hurtigt træt af. Så efter nogle år tid, så går de altså fra dem, og så sidder de der og spiller computer nu, og nu gik de kone, og nu bor børnene hos dem. Så kan de jo så sidde der og spille, hvad de nu spiller, Counter-Strike eller Fortnite. Så kan de jo så tænke over det, om det var så det værd at miste sin kone og for at de skulle sidde og spille Fortnite eller Counter-Strike. Men det er klart, hvis man er jo træt af sin kone eller sin kæreste, man kan også spille træt af, så der kan godt være, at det er mere hyggeligt at bare sidde og spille computer. Yes. Nu vil jeg smøre den her.
Nej, det er altså dejligt fredeligt, og man bare sådan bor alene og spiller computer. Der er ikke nogen, der går og råber og skriger, og ingen sure koner, og ingen børn, der larmer, og så er ikke noget. Man kan bare sidde og spille hele dagen, og så kan man gå i seng, og så kan man stoppe igen, og så kan man spille videre. Det er jo ren luksus, hvis man er computergamer som mig, at man simpelthen har uendelig tid til at sidde og spille. Men jeg har ikke sådan noget. Jeg har også, jeg er også ældre. Det er også mit liv. Det er ikke den tid, man bruger til at spille. Det er også ens liv, man bruger til at spille. Det er det, måske de unge mænd ikke rigtig kan forstå. Og store drenge, de forstår jo ikke, at det er også deres liv, de bruger, deres ungdom. Hvis de sidder fra, når de er 11 år gammel og sidder og spiller Fortnite eller et andet åndssvagt spil, Counter-Strike, 50 timer om ugen, gør det 5 år eller 8 år, eller sidder og spiller et eller andet mærkeligt spil, kan være hvad som helst, kan være FIFA, eller det der LG, Loy League, og Lodge, eller League, ja, men der er en mulig mærkeligt spil, de kan sidde og bruge flere tusind timer på, så det er jo ikke, det er jo hele deres ungdom, de bruger sig til det. Og det tænker man altså ikke over, når man er den alder der. Det tænker man så måske første år, når det er ungdom er gået forbi, når man er 21 år, når man er oppe i starten af 20'erne. Så tænker man, hvor jeg har siddet 10 år. Hvor jeg var 11-12 år gammel, har jeg bare siddet 50-100 timer om ugen og spillet eller andet årsvært spil, så måske lige pludselig ikke er så vigtigt mere. Yes, det var jeg skulle have noget ost på. Jamen, nu er de sådan rimelig store, så kan jeg tage et helt stykke ost på den ene her. Så har jeg noget smørost tilbage. Det var noget ost, min mor havde med her. Nå, jeg har også siddet næsten 10 år, jeg sad med den Microsoft Flight Simulator. Hvor jeg bare sad helt, ligesom jeg kører Truck Simulator nu, så sad jeg og fløj rundt. Selv og downloadet alt muligt. Der er noget, der hedder flightsim.com, hvor man kan hver dag kommer nogle gratis scenery, eller noget fly, eller cockpit, eller noget texture til nogle fly, så sad jeg og downloadede det, og helt åndssvagt, altså jeg brugte tusindvis af timer på det. Jeg brugte 10.000 af kroner til at købe scenery i lufthavn, mega lufthavn. Jeg bruger rigtig mange 20.000, rigtig mange penge. Det koster jo 200-300 kroner per lufthavn. Så nej, jeg har brugt rigtig mange penge på det. Køb de der lufthavn. Det er jo langt over 10.000, 20.000 eller andet. Mange penge i hvert fald. Over, det er så over lang tid. Så jeg har brugt mange år i EVE Online, sådan et rumspil. En lignende brugte jeg flere år, hvor jeg har brugt. Så var jeg også i Second Life et års tid eller to. Altså, jeg har brugt på, jeg har jo over 2.500 timer på Euro Truck Simulator, American Truck til sammen, så har jeg jo 1000 timer på Echo Game. Det der spil Echo Game har jeg 1000 timer på Steam. Så jeg har faktisk mælk, men jeg tror jeg tror bare jeg tager det her nu. Jeg har lige sat havregryn tilbage. Det var godt nok ikke meget, men der er sådan en lille mini sat her. Det kunne jeg da lige gemme, men der er altså rigeligt mælk. Vil du altså lade tage et glas mælk til det her? Det er fredag. Det er fredag, vi skal lige flotte os, mens vi ikke, så har jeg, når det her, så har jeg ikke en krone til det her. Men jeg glemte at blive klippet. Det var meningen, at jeg skulle blive klippet i går, det blev jeg så ikke. Men det kan være, at min mange gamle mor kigger forbi i løbet af næste uge gang, og lige klipper mig.
så har jeg en klammer her til. Så bliver jeg først langhåret til, til foråret, så kan jeg da klamme mig igennem med vinteren og foråret. Hun ser for mærkelig ud. Og jeg har noget, hun har noget saft med. 1-4, så det skal jeg også have, så 4 liter. Jamen det passer lige med de to flasker, jeg lige har fisket op her. Til 4 liter saft. Åh, jamen det kan vi da også gøre. Så vi laver noget saftevandsvideo. Det kan vi også gøre. Men jeg skal ikke holde kameravinklen her, vi er jo vant til at kigge. Sådan der. Det her er ikke vildt. Det kan vi også gøre. Så er det bare en lang video her. Nej, vi har bare igennem video. Jeg kommer som YouTube-penge, kommer så nok på mandag, men der skal de jo stort set komme lidt under 1000, og bare de fleste penge skal ind på en video. Som 800 kroner, så er der kun lidt over 100 kroner tilbage. Nogle af pengene skal jeg bruge til noget andet mad, men der bliver sådan en lille smule tilbage eller ingenting til mig. Det er ikke nok godt ved, fordi fredag morgen får jeg min pension. Men der skal alle mine penge også til regninger og 2.000, så jeg har faktisk til december vil jeg have 8.000 til mad, så det er ikke særlig godt. Så jeg kommer stadig til at skylde lidt over på et video. Jeg prøver at forsøge til januar, så der kommer måske et par 700-800 kroner YouTube-penge i december, det ved jeg ikke. De der YouTube-penge er ikke nogen, jeg sådan regner. Jeg ved godt, de kommer, men det er ikke nogen, jeg regner med mit budget på nogen måde. Jeg kan stoppe når som helst. Og jeg lever faktisk af min pension, det gør jeg, så jeg har ikke risikeret problemer med min pension, fordi jeg får 100 kroner om måneden i YouTube-penge, så det ved jeg jo ikke. Men jeg må godt have en indtægt. Men yes, lad os få noget saft i. Det er så 1-4, det er 4 liter, men så skal jeg rense en halv liter, der skal være her. Jeg skal dele den her op i to. Yes, det er så en halv liter saft, der skal til hver. Man kan også godt lave den lidt, så ikke at være, som de skriver. Man kan sagtens gøre dem meget tyndere. Vi kan også bare gemme en, så jeg har til 6 liter. Det kan vi gøre, simpelthen. Jeg putter ikke en halv liter i. Det er altså meget saft. Yes, jeg tror, det her er rigeligt. Det skal bare lige smage saft, pøvsøk, og nu kan jeg ikke huske, hvad for en prop der er hvad. Yes, den videre her. Yes, lad os bare lave sådan lidt tynd, det så har jeg jo næsten. Jamen, så vil jeg lave to mere sådan her. Yes, så ser tiden, trykker med næsen. Så 13 minutter, 44 sekunder. Jeg har lige 1 minut, så skal jeg ikke lave det her i 2 dage. Nå, det er fint nok, så har jeg jo saftevand til at holde lige til at cola tilbage til i aften. Så kan jeg jo drikke det her saft i weekenden og i starten af næste uge. Så jeg måske lige købe en lille saft til 8 kroner. Så drikker jeg bare vand. Ved du, jeg drikker bare vand næste uge. Det er det, vi gør. Det er også billigt og det er sundt. Det er ikke så sjovt at bare stå op om morgenen og drikke et glas vand. Det er ikke så sjovt. Men det man skal drikke, det er vand. Det er det allerbedste at drikke, selvfølgelig. Vand er bedre end alting end saftevand, cola, kaffe og øl. Og vand er det bedste at drikke. Yes, nu er vi ikke holdt med tid. Yes. Men der er så saftevand til weekenden her. Yes, kan I have en rigtig god fredag aften, kan I have en god weekend. Jeg vil lige slukke inden 15 minutter her, så det er nu. Det er for sent. Yes, cut.